godt være, at det ikke er jordens hurtigste racerbiler, vi har her, men til gengæld så bliver der kørt en meget, meget tæt race. På pole position til det, der hedder Heat 3, der har vi Tobias Andersen, start nummer 45 ved siden af ham. Start nummer 454, Anders Bruse Fyldgraf. I anden startrække, der er det Kasper Hansen, og så er det Kai Jasukevicius. Så har vi Kasper Olsen og Daniel Gens som henholdsvis 5 og 6 på ritten. 7 og 8, det er Frederik Siverts og Emil Waldeck. Så har vi Michael Nielsen, der starter som 9'er, og som 10'er, der har vi Tommy Dam Kiefer. På position 11, der er det Michel Henriksen og René V. Nielsen, og så har vi Søren Larsen og Thomas Bakke, der afslutter feltet. Og godmorgen til dig, Claus Elverfeldt. Tak skal du have, Der er en, der forstår at møde ind til direktørtid, kan jeg ligesom fornemme. Det er her det vigtige tidspunkt at møde ind på. Det må man sige. Solen er kommet frem, bilerne er kommet frem, du er kommet frem, mikrofonerne er tændt. Så er det nu. Men jeg kan så forstå, at i dag, så kommer du ikke til at prale med, ligesom i går, at du for første gang i dit liv har været den første på en klassikerparkering. Nej, i dag, men det giver jo, du ved, det er aldrig så skidt, at det ikke er godt for noget. Det giver mig jo lejlighed til at minde publikum om, at der er andet på Classic Race Viborg, end det, der foregår ude på banen. I går så jeg kun festivalpladsen, men den her morgen så jeg faktisk noget af klassikerparkeringsområdet. Og det er også et lille besøg værd. På en super kort tur, så jeg lige sådan nogle eksotikere som Volkswagen Brasilia, Alfa Romeo Sprint uden rust, og i går holdt jeg selv blandt BMW-området, men der er noget klassiker for enhver smag. Og det er sådan set også et besøg værd. Det er uden for området, så man kan gøre det enten inden man kommer ind og ser de første raceløb, eller i måske en passende pause. Der er ret mange. Jeg tænker ikke, man kan nå at få det hele med. Der sker simpelthen for meget til Classic Race Viborg, som her får lørdagens første løb i gang, og det er nu safety carens lygter er slukket, feltet er under startlampernes kontrol, og de er grønne nu, og så går det altså løs, som Morten sagde, tæt kamp i går, og nu i tredje hit, så bliver det vendt om igen. Det er Anders Bruse Fyldgraf, som går igennem første sving som førende, dermed på vej til at gentage heatsejren fra første gang. Det er start nummer 454 i den blå C1, men tæt forfulgt af Tobias Andersen, gårsdagens vinder. Og der var ikke meget imellem dem, hverken i første eller andet heat. Det her, det bliver det afgørende for C1 Scandinavia. Og formatet, som de kører, er jo lidt anderledes end det, der egentlig er klassens begrundelse til overhovedet at eksistere. Det var tænkt som en relativ budgetvenlig indgang til langdistanceræs. Her til Classic Race Viborg kører de for det første byløb, og for det andet et af de korteste løb i deres sæson, nemlig de 15 minutter, som alle de andre klasser her også kører på bybanen rundt i Viborg. Deres daglige løbsformat, de kommer til at køre den danske sæson med endurance-formatet, hvor de kører 50 minutters løb. Og også i øvrigt skifter kører som klassisk ingrediens i sådan en langdistanceløb. De stiller op som hold. Så nu ser vi faktisk Tobias Andersen, der virkelig presser på Fyldgraf, og han han markerer i hvert fald på indersiden. Og kan ikke helt gøre det færdigt, men det er bølget frem og tilbage mellem de to kombattanter, og der er ingenting imellem dem. Bilerne er jo fuldstændig teknisk ens. Ikke C1'ere, som vi kender dem fra ren husmorsbæk eller hjemmehjælperbiler. De er altså tunet en anelse, og så er de fuldt opgraderet på sikkerhedsaspektet. Og så bremserne altså også lige tunet til at kunne klare lidt mere end frisk hjemmehjælperkørsel.
Ja, eller også, rullende motoriserede indkøbsvogne, de er også blevet kaldt. Ja, men de er jo blevet kaldt lidt af hvert, men det der er lidt sjovt at tænke på, det er, at grunden til, at de er valgt her, det er, at det mekanisk faktisk er en meget, meget stabil, især motor og gearkassekonstruktion. Det betyder jo noget for omkostningerne, når man... Hvis hele målet er at drive effektiv motorsport, så nytter det jo ikke noget, man skifter motor hver tredje løb. Det har du fuldstændig ret i. Og der er C1'eren af den første generation, det har vi tværet lidt i, men det er ret vigtigt, fordi den har en motor med knastkæde, og den senere variant af C1'erne og den søsterbiler bliver opgraderet med nogle i forhold til driftomkostninger uheldige konsekvenser selvfølgelig. Så det skal være den første generation, vi bruger her. Og nu siger du knastkæde. Nu skal vi altså lige se kampen her mellem det er tæt, det der. Kevesius og der er jo både om første og anden. Det er føringen, der bliver skiftet her. Det er der min sanden, ja. Tobias Andersen, der går i front, og så kamp her mellem Kasper Hansen og Kai Jasukevicius. Og Kai flyvende på vej op imod chikanen. Flyvende bogstaveligt talt, fordi der er et par steder på banen her, hvor de hurtigste biler faktisk kommer helt op og slipper hjulene med luft under hele dynen. Tobias Andersen er ikke bare kommet forbi, han lægger også lidt afstand ned til Anders Bruse Fyldgraf. Og så igen lidt afstand ned til Kasper Hansen. Men vi kom lige fra det der med knastkæde. Ja. Hvorfor er det godt? Jamen, en knastkæde er mere stabil. Altså, det er lidt afhængig af, hvordan konstruktionen er. En knastkæde er jo metalkæde, ligesom cykelkæde. Og den strækker sig godt nok med tiden, når den bliver mere slidt, men det går meget, meget langsomt. Der er nogle mekanismer, der udligner det, nogle kædestrammer og sådan noget. Og det alternativet, knastkæden, det den gør, den driver knastaksen. Den er jo vigtig. Alternativet, det er så en drivrem, en tandrem, som man kalder den. Og den er gummi, og den slides meget hurtigere, så der er nogle skifteintervaller, som er ret jævnlige. Plus også, at der er jo det der berømte, altså sprængt gummi. Ja, det er altid uheldig situation, når gummit springer. Og det er det også i en motor, fordi knastkæden, hvis drevet til knastakslen springer, så følger det alle mulige andre katastrofale scenarier med. Alt sammen dyrt. Så det er en super vigtig komponent, og det er også derfor, det ved man, når man køber... Der er der er virkelig knald på her. Side om side igennem vores chikane på Industrivej. Og det er altid start nummer 11 i den grå eller sort sæt. Kai. Ja, altså det manden, som altså bare har besluttet sig for at gøre livet svært for os i speakerboksen. Altså, de tre gutter, vi havde i går, de kommer tilbage fra podcasten over stregen. Jamen, Hammerholdt, det var sjovt at se deres ansigtsudtryk, når de skulle udtale Kai Jasukevicius' efternavn. Ja. Jamen, jeg må jo tilstå, da jeg speakede C1 sidste år, så greb jeg også til nødbremsen og sagde Kai J. en gang imellem, ikke? Når det skal gå stærkt. Jamen, jeg kan huske et af løbende, dem speakede vi sammen. Og vi kløs meget i det. Indrømmet. Men underholdningsværdien fra Kai J i våg nummer 11, den fejler ikke noget, fordi han var også i går meget, meget angrebslysten. Ja, i den grad. Han kunne ikke gøre det bedre end... Men altså, nu sker der jo lige pludselig noget af det, som vi egentlig ikke har rigtig været vant til. Det er jo altså, Tobias Andersen, han farer bare afsted. 2 sekunders forspring. Hvad er det for noget? Og Anders Bruse Fyldgraf begynder også at få lidt luft til Kai Hansen og Kai Jasukevicius. Ja, det så vi i hvert fald overhovedet ikke i hverken i det eller to. De to, nummer 45 og nummer 454. 454 i øvrigt, det minder mig altid om Big Block. Det er kubikstørrelse, kubiktommer på Chevrolets store motor. Jeg aner ikke, om det er noget. Altså, C1'eren er jo en 1 liters bil, ikke? Kan der være noget? C1 er også et Corvette-navn. Kan der være et eller andet? Er i virkeligheden Anders Bruse Fyldgraf Corvette-fan? Der er mange spørgsmål. Men de har i hvert fald været utroligt tæt matchet.
Men billedet er ikke ukendt fra deres sådan almindelige løbsformat, hvor at, der er et køreskifte, og distancen er meget længere. Felterne er som regel også lidt større, men det er anden sæson C1-klassen kører, og det vil jo sagtens slå et slag for, at hvis der er nogen blandt publikum, som tænker, at jeg kunne godt tænke mig at prøve kræfter med motorsport, så er det her en meget fornuftig måde at gøre det på. Også fordi i det traditionelle løbsform... presser. Ja, så Kevicius. Altså, helt op i kofangeren. Altså, jeg håber, han har en fanklub, for den skal jeg altså have meldt mig ind i. Nu er han på ydersiden på vej ned ad langsiden. Ja. Så skal han altså hænge sent i bremsen. Vi har set det gjort. Ja, det er alle vegne. Jamen, det er en god reklame for motorsporten, ja, han laver der for klassen. Også, ja. Altså, så kan man godt lade være med at rynke på næsen af, at det er de her små kompaktræser, og ja, så må Jasu Kevicius lige ind bagved igen, her hvor de går rundt i falksvinget. Ja, igennem chikanen, side om side, det går trods alt ikke. Heller ikke i de her biler. Men i forhold til omkostningsniveauet, så ved de af, der kigger Facebook biler under 10.000 kroner jo nok, at her kan man godt finde C1'er en gang imellem. Så det er ligesom indgangsbilletten, og så kommer modifikationerne selvfølgelig oveni og et driftbudget. Men det er stadigvæk en meget effektiv, kosteffektiv måde at køre motorløb på, især når man tager i betragtning, at der er tale om langdistanceløb, hvor man får relativt meget køretid for pengene på sådan 50 minutters heat. Der får man altså ræset ud. Og nu er Kai godt placeret her. Lige præcis, ja. Indersiden, den skal han gøre færdig her. Men prøv så også at se i startnummer 453, Kasper Olsen. Han lurer. Får vi 3 side om side her. Det er tæt på. Ja, Kai gør det helt. Ja, og så Kasper Olsen dykker med. Ej, hvor godt. Kasper Hansen, 2 placeringer har han tabt i et hug. Og det siger jo noget om, hvor tæt omkæmpet det er her, og hvor vigtigt det er det med momentet at holde farten i bilen. Og den lille smule, han kom ud af rytmen ved overhalingen her, start nummer 5, Kasper Hansen, det koster 2 placeringer. Ja, og det er jo netop det der med, nu siger du lige præcis rytmen. Når bilerne ikke kører hurtigere, end de gør, jamen så den der lille fejl, der kan man virkelig tale om, at den bare forplanter sig og multiplicerer flere gange. Ja. Så heat 3 er lykkens heat for Kai nummer 11, for det er den første podieplacering, han får kørt hjem her den her weekend. Ja, nu skal man jo ikke tage soveren på forskud, fordi der er altså 4 minutter og en omgang tilbage. Så man skal selvfølgelig også gennemføre. Angreb fra Kai Jasu Kevicius på Anders Bruse Fyldgraf. Alt imens at Kasper Olsen altså også prøver til, og et lille hopsasag her på Industrivej. Ja, men det er på ydersiden området igen. De går til den, mand. Men det er finaleheatet, det her, så det er så også... Nej, det er ikke, fordi i 13.40, der kører vi finalen her. 4 heat? Vi skal køre 4 heat, du. Nå, jamen, så ender de jo med deres normale køretid, kan man sige. Så det, ja, det er meget rimeligt i langdistanceklassen her. Det er du sagde ellers i går, du ikke var så god til det der med matematik. Jamen, det er det heller ikke, fordi 4x15, det giver ikke 50. Trods alt. Men uanset om det er 15 minutter eller langdistance, så det gælder jo stadigvæk den her med, at man skal gennemføre. Og når man har en podieplads inden for rækkevidde, så skal man selvfølgelig også lige passe på ikke at sætte det hele over styr.
Det har vi altså også set hen over fredagen, den første rigtige race-dag til Classic Race Viborg. Der var, skal vi sige, overraskende mange, som satte noget over styr, og også på en lidt dyr måde. Betoneksem, asfalteksem. Vi så det hele. Men ikke i klassen her. De har faktisk været meget disciplineret, trods det super tætte race, de har kørt. Så er den her klasse, som jeg husker det, fuldstændig gået fri af biler i barrieren. Det tror jeg faktisk, du har fuldstændig ret i, og vi har altså alle 14 biler, som startede, de kører stadigvæk. Ja, det siger igen noget om stabiliteten i den her lille indkøbsvogn. Skråstreg racervogn. Jeg mener, med den motortuning, som de får her, så er de tæt på 80 hestekræfter, og ja, da bilen jo ikke vejer over 800 kilo, så er vi på de der 10 kilo per hestekraft, som engang var rigtig fedt. I dag rykker det ikke rigtig bukserne af nogen længere, men det er stadigvæk nok til at have motorsportsmæssigt god underholdning, både som tilskuer, helt sikkert også bag rattet. Så som sagt, hvis der er nogen af jer, der får lyst derude, så kan I jo opsøge dem nede i deres pitområde, og så prøve at spørge kørende selv, er det lige så sjovt, som det ser ud? Og hvad koster det? Fabelagt stort forspring af Tobias Andersen i klassen af 7 sekunder, siger computeren. Men også, ja, og på hurtigste omgangstid, ikke, her på den seneste omgang, kører han 1,7 sekund hurtigere end Anders Bruse Fyldegraf. Men det er jo igen det her, når man ligger og kæmper, så er det ikke den optimale linje, man kører. Og det koster på stopuret. Ja. Eller skal vi sige afrivningskalenderen her? Vi er nødt til at bruge et stopord, for ellers kan vi altså ikke måle de her decimaler, som de er ude i. Fordi, de ligger jo altså vanvittigt tæt. Vi kan bare tage fra Frederik Sivers på 6. pladsen ned til Emil Waldeck på 9. pladsen. De har noget, der ligner 1,5 sekund. Ja, hvis vi så kigger på kampen om andenpladsen, som er den aller tætteste, så er der... der skal vi virkelig regne efter. Der er vi nede på en 100-del i hurtigste omgangstids forskel. Så de to, Anders Bruse Fyldegraf og Kai Yasukuvicius, de er super tæt matchet, og Kai har altså ikke givet op endnu. Der var lige nogle markeringer på indersiden, på ydersiden. Han har 1,5 omgang cirka at gøre det færdig på, eller forsøge sig igen. Og det er fra en 3. plads. Manden i billedet ser der ikke ud til at være nogen, der kan true nummer 45, Tobias Andersen. Da han kom godt afsted i første sving, så var han altså ikke til at indhente. På vej ned ad langsiden her, så er det nummer 2 og nummer 3. Start nummer 11. Hvis der findes noget, der hedder en fighter-pokal i klassen. Hvem vil du så give den til? Ja, så vil jeg give den til Kai Yasukuvicius, nummer 11, for han har virkelig presset den sorte C1'er til det yderste. Og i det her løb altså få en 3. plads ud af det. Ikke en dårlig start på en søndag morgen, det her, Morten Alstrup. Nej, specielt ikke, når den starter allerede om lørdagen. Ja, præcis. Lørdag morgen, ja. Og varme vejr. Nej, det er heller ikke. Det er heller ikke den her weekend. Hvis I står i nærheden af en storskærm og kan se et billede der, så var der lige før et billede af kategoritkøen starter her.
det er til velgørenhedskørslen senere på dagen, hvor der er 2 skud i bøssen, 2 muligheder, 2 sessioner med velgørenhedskørsel. Og det kan vi næsten heller ikke reklamere nok for, faktisk. Der var også 2 kørsler i går. Nogle af dem er så udsolgt, ved jeg, men det fine er, at man kan vælge mellem... Nej, sig mig lige en gang. Det er Kasper Hansen. Og vi fik så altså en safety car ud her lige i sidste øjeblik. Det havde vi jo så ikke lige opdaget her. Simpelthen ikke, nej, forløbet blev jo fladet af. Ja, det havde vi egentlig mestendels fokus på. Men altså...